du har overtrædet reglerne, ikke? Så jeg er nødt til at fyre dig for copyright. Jeg kan desværre ikke have et samarbejde med dig. Mener du virkelig, at jeg bliver fyret for det? Fuck, du er en idiot! Så er din ting at skrive! Jo! Ja? Vi skal til Marokko. Hvad fanden skal du til Marokko? Kjøl i løst på med bog, kjøl i løst, mamir se, og sjøl i smut.